den er sammen, og velkommen til den her. I dag skal jeg være udenfor, og vi skal snakke om efterår. Fordi i dag er det den 1. marts, og så betyder det, at det går forår. Hvad med forår i før? Men, ja, vi snakker forår, hvis nogle ting, og så, ja, det går som en kort video, for jeg er udenfor, og det er koldt. Men, jeg er gået i gang med at snakke og vise noget. Men når det går, så ved I jo godt, at, ja, at der kommer bade på træerne. Så der er bare ikke kommet det nu. Kan man se på det her træ? Der er ikke nogen bade på. Men det skal nok snart komme. Jeg finder nogle ting til sange. Okay. Det kan jeg ikke se. Jo, det kan jeg godt. Ja. Pigerne har sådan, nej, de har været udenfor i dag, men det er det ikke med. Så er de sådan en bur her. Og det kan være udenfor, jeg er. Og lykser. Men de er indenfor nu, fordi det er hundekoldt. Man kan gå ind og kigge til den om lidt. Men det er koldt. Og det. Men det er ikke mindre, at det skal være det, jeg må stoppe. Det var så sne nu. Nej. Nej, det er stoppet først. Men det er næsten som ventet. Der har været mere end det. Ja, det er sådan ventet. Så de her bolser herovre, de er sådan. Men de skal også snart komme igen. Og det er koldt. Men den her, de har kommet ad. Ja. Men jeg snakker om efterår. Om efteråren er både varmere og det. Ja, og det betyder, at hey, klar, så er det igen. Hey. Hey. Hop. Hey. Ja. Tak. Ja, det ved du. Ja. Om efteråren er der også, for det er også grønt, som jeg har sagt, der kommer bare, så det bare varmere. Og så også, ja, mange af jer har helt sikkert også tænkt på, men når kommer videoer på min dansekanal. Men det skal nok snart komme. Det er over, ja. Og det. Men. Ja, det er over, ja. Det skal nok snart komme. Det er bare fordi, det er nemmere at jæve om sommeren her. Når det går varme, det er dumt at stå og danse i jakke. Jeg er ikke enig, tror jeg. Men det synes jeg. Men ja, jamen, det er virkelig godt for hobbyet i næste dag. Det er faktisk lige når jeg kigger. Og så, ja. Jeg kan også se min næse rød, fordi jeg stikker koldt om min læber. Det er ikke koldt. Okay, okay, hvor har han der? Nå, jeg skal nødt til at kigge. Åh, jeg ved ikke, at kingerne. Han er der i snifak. Ligger så ved en underhav. Hvor er det? Ja, hun er. Nu prøver jeg at se det. Og så er det til. Men, ja. Ja, så det. Tak for at så med i den her video. Håber på, at I synes ikke, den her vej er for kedelig. Fordi det var lidt kort. Fordi det er koldt, og det er dumt at være udenfor, at man kunne. Og det.
Det kan I godt forstå. Men nu vil jeg sige farvel og håbe på, at I kan hjælpe her. Hej ikke? Og ja. Min kompensation kommer måske også efter i år, så I holder der kattene. Hvis I kattene, okay, så er det her at bruge dig. Nej, jeg vil have den hjælp. Så kan jeg have. Ja, okay. Håber jeg kunne lide den her video. Og ja, jeg ved ikke om jeg har den her kombination shitet. Nej. Men nu har jeg mere, har vi håb på, at jeg gør. Jo, jeg gjorde, at jeg også tænkte på, at jeg skal lave en ugen før det kombination. Fordi der er mange, der gør det. Ja, gør også har det. Og så kan jeg lave en om andre min kombination. Sådan. Bag sin kombination. Det gjorde jeg godt. Det har jeg tænkt på. Men den der serie, jeg ved jeg ikke helt. Men tak for at tage med. Jeg er ikke. Og så skriv i kommentaren. En søde ting, tak. Og andre ting. Ses, min søde mønner.